Hej, i dag skal vi lave en leg, hvor man for eksempel, hvis jeg siger Messi, så skal han finde på en fodboldspiller, der starter med I, fordi det er det sidste bogstav, okay? Jeg starter. Suzuki. Er det K? K, nej. I. Zlatan Ibrahimovic. Nej, vent lige. Jeg må lige finde på en. Isco, ham der Isco for... Okay. Ousmane Dembélé. E. Emiliano Martinez. Z. Zlatan. Hvad er det næste? N. Der er en Liverpool-spiller. David Nunes. Og Z. Og jeg redder dit liv, okay. Frank Sola. Hvad er det først? A. Albert Grønbæk. K. Kasper Schmeichel. Hvad er det? P. L. L. Lionel Messi. I. Isak. Alexander Isak. Hvad er det? Isak. K. Vi ses!